da vi lavede Conan, der arbejdede blandt andet i Madrid, og vi forberedte filmen, ikke? Og så hver fredag gik vi så ud, og der var sådan en italiensk restaurant, han gerne ville besøge, fordi der var en servitrice, han syntes, der var så dejlig. Men maden var for så vidt ikke så god. Så efter vi havde været der 3-4 gange, mig og Erik, en anden dansker, Erik Holmy, som er dansk skuespiller, som havde 17 roller i Conan. Jeg sagde til ham i dag, at altså, jeg gider ikke tage ind på den restaurant, vi må, altså, det må vi lige stoppe. Så sagde jeg, hvad kan vi gøre? Så jeg har en idé. Så gik vi ud og købte noget lyserødt brevpapir, lyserødt konvolut og en læbestift. Og så skrev jeg et brev til Arne, og jeg skrev, kære Arne, undskyld mit engelsk, jeg har fået nogen til at hjælpe mig. Men lad mig pege ud lige med det samme, at de der to gorillaer, du hænger med, Svend og Erik, dem kan jeg altså ikke lide. Men dig, du synes at være en meget intelligent mand, sød og forstående. Så næste gang du kommer til restauranten, kan du måske give mig et lille tegn. Vi kan godt møde dig, vi kan sidde ned og få en kop kaffe og snakke. Kærlig hilsen, som og sådan. Ja. Og så læfte på, og så kysse på brevet, og så ind under hans dør. Og så gik der sådan en uge. Ja, hvad, skal vi ikke tage den her fredag aften? Skal vi ikke? Nej, det gider vi ikke, Arne. Vi er, nej, jamen, ja. Og hun var der jo ikke, han sad hele aftenen og kiggede. Næste uge det samme, ikke? Så har han så fået deres vin, ikke? Så vil han så tale. Ja, der er noget, jeg vil snakke med jer om, siger han. Så siger han, nå. Så siger han, kan ikke rigtig sådan, jeg ved ikke, hvor man skal starte. Så siger han, jamen Arnold, skal jeg hjælpe dig? Hvad mener du? Så siger han, er det et brev, du har fået? Ja. Er det et brev, hvor der står? Og så sagde jeg hele brevet. Så var jeg helt, hvad for noget? Så sagde jeg, det er mig, der har skrevet brevet, din idiot, mand. Så. Jeg kan godt lide practical jokes, og jeg har fået ham mange gange, og han har aldrig fået mig. Okay.